vi er jo arrangører af den her nye børnelitteraturfestival Albus, som er en international børnelitteraturfestival, som vi har haft første dag af i dag. Så det er jo fantastisk spændende. Endelig er vi kommet i gang, og vi arbejder på det rigtig længe. Altså i dag og i morgen er det rigtig meget skoler og daginstitutioner, der kommer, for de kommer så i skoletiden. Og der har vi jo inviteret ud til skolerne, så de har meldt sig til de forskellige workshops og aktiviteter. Jeg har lavet teater i mange, mange år, og især dukketeater har jeg jo været rigtig fascineret af, fordi at det kan noget, som jeg ikke rigtig kan sige på andre måder. Det kan det at tale med kroppen, og det kan det at tale med bevægelse, og tale til, synes jeg, nogle andre følelser i en. Fordi apropos, nu sætter vi ord på ting, men dukker behøves ikke altid at sætte ord på ting for at udtrykke sig. Jeg har jo mit teater, som hedder Teatermaskineriet, og det er mig, men som arbejder sammen med alle mulige andre. Og det er primært dukketeater, og det man kalder sensorisk teater. Så det er at bruge følelser. Jeg synes jo, dukken kan, den kan lege med nogle følelser på en anden måde, end hvis jeg stod og sagde det på scenen. Og så kan den evnen at være abstrakt, som jeg jo er helt vild med. At jeg kan sige, at jeg flyver, men en dukke kan flyve. Og det. Thank you.
Og jeg har også her, for eksempel, så er der en lille dreng, så siger han, hun er ikke ægte, er hun, til dukken. Og sådan bliver ved med at spørge gentagne gange, og jeg tænker, jamen, det er fordi, han er så meget inde i det, at han tænker, er det her virkelig, sker det? Er det, flyver vi, gør vi det? Og det gør mig så glad, når man kan skabe den form for magi for en dukke kan ikke spille skuespil. Det kan den jo ikke. Altså, den gør det jo. Det er jo rigtigt nok. Fordi den er ikke nogen skuespiller. Den er en dukke, og det synes jeg er... Det er for det første kæmpe pres, der er taget en, fordi vi gør det, og det er det, vi gør. Og den er ikke, den har ikke en... Altså jo, der kan være en dårlig dag for mig som dukkefører. Det må jeg arbejde med. Men dukken, den er dukken. Og den går igennem det, den går igennem. 100%. Der er jo rigtig mange former for du har både strings, altså hvor det er med snore, marionetteater, og du har dem, du putter på hånd, hvor mange det er mange tænker, nå, dukketeater, altså. Men det er en side af det. Så er der skyggeteater, hvor det simpelthen er skygger, du bruger, skyggedukketeater. På den måde, der er kæmpe dukker, som vi ikke har så meget i Danmark, men nogle lande er rigtig gode til at lave de her kæmpe, kæmpe dukker, der kan være høje og gå udenfor. Og der er objektmanipulation, som er et ord, rigtig mange heller ikke tænker, men er simpelthen, hvor det ikke er en dukke med hoved og ører og næse og mund, men hvor det er for eksempel en kaffekop, du lige pludselig får til at få en figur. Den ene kaffekop, det er et dårligt eksempel, men den ene kaffekop snakker med den anden kaffekop og udspiller scenen på den måde. Det er det, der hedder objektmanipulation. Ja, karakterer, ja, som du finder i hverdagsting. Og så er der jo et hav af afskygninger inden for det. Nogle dukker, hvor du er en på, som var det, jeg brugte i dag. Nogle, hvor du er to på, og nogle, hvor du er endnu flere på. Altså, den her forestilling er jeg jo blevet inspireret af fra mit arbejde som hospitalskloven, hvor jeg også, og det er derfor, det handler om en pige i en seng, og den, der er evne til at ikke bare være syg i sengen, men også finde ud af, hvor fantasien så kan få hende til at rejse hen. Så lige den her forestilling, det har været fra det arbejde. Og ellers så synes jeg jo, historierne dukker op. Man finder noget, man bliver nødt til at lave noget om. Og så går man i gang. Og forhåbentlig virker det. det er jo det, man altid går efter. Om de danske hospitalsklovene? Jamen, der er klovnen PP, som, ja, rock'n'roll sin-klovn. Eller jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde hende. Hun er i hvert fald, hun lever på hospitalerne. Der møder jeg jo mange, mange børn med alle mine kollegaer. Jeg plejer at sige, at vi som hospitalskloven sådan set ikke... vi går jo ikke ind og fikser noget. Det kan vi ikke. Det er vi ikke. Vi er jo ikke læger, vi er ikke sygeplejersker, vi har ikke den kompetence, men vi kan skabe mellemrum. Og de der rum imellem ting, procedurer og ting, der skal ske, der kan vi få dem til at komme ud på en lille rejse. Og jeg tror, at de rejser giver dem noget, de så kan tage med videre, når de skal noget svært. Ja. Så jeg er en mellemrumsklovn.
Men dukken, jeg har brugt i den her forestilling, Pigen, der går flyve, det er Marianne Aagaard fra Teater Refleksion, som jeg har købt den af. Simpelthen fordi, at jeg har arbejdet med hendes dukker før, og de er bare gode. Så det var det første, jeg gjorde, det var at spørge hende, om hun havde tid og mulighed. Og det havde hun. Og den er så god, fordi den er simpelthen målt til min hånd og målt til finger, så den passer. Altså det er en dukke, der passer til mig, medmindre mine fingre vokser. Så kæmpe spørgsmål. Nu skal jeg lige tænke, der er delen du med mange. Nu kan jeg ikke huske, hvad han hedder. Må jeg komme tilbage til det? Jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Der er en, der... Jeg tror, jo, min gamle klovnelærer, Ronlin, som jeg ikke har set i mange år. Jeg vil gerne snakke med ham om klovn, fordi han var så god til det der med at balancere humor og alvor. Og det der med, mange siger, at kloven, jamen, de er sjove, og børneteater skal være sjov, og hvor jeg siger, ja, men så det der med at få humoren og alvoren til at smelte sammen, så der også er noget, for der er substans i begge dele, så jeg vil rigtig gerne snakke med ham om den tragiske kloven, og det mørke, fordi jeg tror, hvis du har det mørke, så kan du gå lysere, og hvis du har det lys, kan du gå mørkere. Det vil jeg gerne, for han er klog. Så vil jeg sige, dig havde jeg ikke lige troet, jeg skulle møde. Fordi der er aldrig helt... Men det må vi jo lade være med at få med. Men ja. Nysgerrighed. Ja. Jeg ønsker, at jeg har fået dem til at drømme. Fordi at jeg tror, det er så vigtigt. Både børn, men også vi voksne, at vi kan det. Så jeg ved, de kan det, fordi de er børn. Men jeg håber, de er blevet forstærket i det. Så de kan blive ved, når de bliver voksne. Ja. Så det, jeg håber, de har drømt sig væk. Og ikke kommer tilbage. Lige forløbig. Ja. Lige om lidt skal vi ind til en debat omkring penge i børnehøjde. Det er Vitello, der er overskriften, fordi han har også et forhold til penge. Han vil rigtig gerne have nogle flere af dem. Det er ikke altid, det lykkes så godt. Sådan er det også lidt at være politiker en gang imellem. Det er ikke altid, det lykkes helt så godt om det der med penge. Til gengæld så kan bøgerne en hel masse, også om penge og også omkring en hel masse andre ting. Og det glæder mig til at diskutere med en masse børn og unge lige om lidt til den her fantastiske festival. Velkommen til Børnepanelet. Det er dem, der sidder her. Og dem præsenterer jeg lige om lidt. Børnepanelet skal tale om penge i dag. Der er nogen, der har rigtig mange af dem måske. Der er også nogen, der ikke har helt så mange. Og det skal vi snakke lidt om. Hvad er godt med penge, og hvad er ikke så godt? Og vi skal høre, hvad børnene mener. Og jeg skal sige, at det er rigtig vigtigt. Der er ikke nogen, der kan sige noget forkert. Man må godt sige noget sludder. Det gælder både børnene, det gælder mig, det gælder de voksne gæster. Og det gælder også, hvis der er et spørgsmål hernede fra publikum. Ja, men hej, jeg hedder Signe Mønborg, og jeg er her i dag som vært på børnepanelet. Det er 6 børn, som taler om samfundsaktuelle emner, men ud fra et børneperspektiv. Og i dag har vi talt om penge. Nogle har dem, nogle har ikke så mange. Inden vi går i gang, så skal vi lige se et lille klip fra Vitello. Kender I Vitello? Yeah. Ja. Han er nemlig sådan rimelig glad for det der med penge. 10 millioner, så vil jeg bruge dem på en hund, og en sportsvogn og en PlayStation. Jeg vil altså købe en ny racercykel med 60 gear. Nej, det vil jeg også. Jeg vil købe en slikbutik, en kæmpe fladskærm og en PlayStation. Men så mange penge får vi aldrig nogensinde.
Men som I kan se, så er Vitello, han er rigtig glad for penge. Så vil jeg rigtig gerne byde velkommen til børnepanelet. Og jeg kommer til at hoppe rundt til jer, tror jeg, med en mikrofon. Og så skal I jo lige sige, hvad I hedder, og hvor gamle I er. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre, hvis I fik 1 million kroner, hvad vil I så bruge det til? Jeg hedder Barbara, og jeg er 13 år gammel. Hvis jeg fik 1 million, vil jeg tage på rejse. Jeg hedder Simon, jeg er 12 år. Hvis jeg vandt 1 million, så vil jeg støtte Knæk Cancer. Alle det, jeg kunne. Min familie. Dem, der ikke har så mange penge. Mit navn er Vitus, jeg er 10 år gammel. Og hvis jeg havde 1 million kroner, så ville jeg også bruge dem på velgørenhed, men også mig selv. Ja, hvad vil du bruge 1 million kroner til? Aktier, rejser og alt muligt. Aktier? Og V-Bucks. Ja! Aktier, okay. Så har vi her. Jeg hedder Pete, og jeg er 11 år gammel, og hvis jeg fik 1 million, så ville jeg bruge dem på en... okay, nu er der et spørgsmål helt dernede. Ja, nu skal vi lige høre, hvad du vil bruge dem. Ja, okay, jeg vil bruge 1 million på PlayStation. PlayStation? Hvor meget PlayStation tror du, man kan få for 1 million kroner? Vent lidt. Jeg hedder Elia, og jeg er 8 år, og hvis jeg havde fik 1 million, så tror jeg, at jeg vil bruge den på at rejse ind til. Hvor vil du så rejse hen? Der var jeg kommet fra Sri Lanka. Er det langt væk? Ja. Tror du, det koster mange penge at komme derhen? Ja. Jeg hedder Anna, og jeg er 9 år, og hvis jeg fik 1 million kroner, så ville jeg nok også bruge det på en rejse. Hvor vil du rejse hen? Måske til Spanien. Til Spanien. Vil I lige klappe af børnepanelen? Jeg vil tælle lidt om penge i mit liv. Jamen, penge er jo vigtige til at gøre nogle af de ting, vi gerne vil. Men der er nok stor forskel på, hvor stor en rolle penge spiller i vores liv. Der er nogen, der siger, at man ikke bliver lykkelig af at være rig, og det tror jeg er rigtigt, men man bliver heller ikke lykkelig af at være fattig, så det ligger nok et sted midt imellem. Men noget af det, som jeg tror, man bliver lykkelig af, og som jeg synes, den her debat også var vigtig omkring, det handler om det her med at vide noget om, hvad det er, man gør med sine penge, og hvordan man arbejder med penge, og hvad. Det er jo noget, det er en viden, som man ikke bare har. Man skal lære, hvordan man navigerer i det her penge, og hvordan man bruger dem fornuftigt, og hvordan man sikrer, at man faktisk kan gøre de ting, man gerne vil have. Det synes jeg er vigtigt. Det der med at lære selv at kunne. På den måde er det vigtigt at snakke om penge. Taler de voksne meget om penge? Ja. Hvad snakker de om? Hvad for noget? Regninger. Hvordan er det med de der regninger? Man skal bruge mange penge, når man hvis man skal købe et hus, så skal man også tage regninger, og det er jo simpel sådan til strøm eller sådan noget. Ja. Husleje. Ja. Og hvad? Husleje. Men hvad med, når man er barn? Hvordan er det så med penge? Er det godt at have penge? Hvad skal man bruge penge til? Slik. Altså, har I nogensinde prøvet, I må også godt selv tænke efter hernede, har I nogensinde prøvet ikke at have penge til noget, I gerne ville? Hvad for eksempel? Jeg vil bare sige, at det kender jeg alt for godt. Okay, hvorfor? For... Ja. Altså, men hvad har du ikke penge til, du godt kunne tænke dig at have penge til? Jeg har ikke penge til Big Bobs i Fortnite. Du klarer den alligevel. Kender I nogen, som mangler penge? Eller som er kommet til at bruge nogle penge, de ikke havde, eller et eller andet? Nej, er der nogen, der kender nogen? Det var jeg. Ja. Jeg kender en af mine venner. Han har en ven, som har brugt sin mors kreditkort og går ind og køber V-Box 10.000 uden at få lov.
Og så bagefter, så glemte han brugernavnet til den her account. Det var rigtig godt. Og så har vi haft nogle voksengæster. Vi har haft Thomas Medom som politiker, som har kommet til at bruge en masse penge her i Aarhus. Det har vi talt lidt med ham om. Vi hører, hvem du er, okay? Fordi du hedder Thomas Medom, og du er politiker. Vil du lige selv fortælle, hvad det er, du arbejder med? Ja, det vil jeg gerne. Jeg er noget, der hedder rådmand. Og det vil sige, at det er lidt ligesom at være minister i Aarhus. Og være øverst politisk chef for et område. For mig der er det for alle børnene, det vil sige skolerne, daginstitutionerne, også klubberne og legepladserne. Og så handler det både om at være med til, hvor mange penge skal vi bruge, men det handler også noget om indholdet. Det handler også noget om, hvor lange skal skoledagene være. I virkeligheden om at kunne blive enige med de andre politikere. Det handler også om at kunne være god til at lytte og snakke med aarhusianerne og få byen til at fungere, så alle kan være. Det lyder jo meget godt alt sammen. Så du er boss. Kan man sige det? Ja, der er en, der bestemmer mere end mig. Og det er borgmesteren. Men okay. Når det lige præcis kommer til børnene, så er det mig, der bestemmer mest her i bytet. Altså, der er jo meget, vi gerne vil snakke med Thomas om. Vi skal lige huske, at i dag taler vi om penge. Har du et spørgsmål til det? Du har noget til det der, Thomas, at arbejde med. Ja. Og det er, eller du har det der med, at du kan bestemme noget. Kan du så også bestemme, hvorvidt ens forældre skal bestemme over, hvorvidt man skal have PlayStation eller ej? Ja. Når det kommer til, hvad der sker hjemme hos dig, så bliver det lidt sværere. Men noget af det, vi faktisk snakker om, det er, hvor meget må man bruge vores mobiltelefoner inde i skolerne. Det er der rigtig meget snak om lige nu. Og der er en hel del, der synes, at det skal jeg bestemme. Hvor meget eller hvor må man overhovedet bruge mobiltelefoner og iPads? Og så har vi haft Michael, Jøden, Jeps. Og Anders Bertelsen. De er gamle, i gamle hvad? Jamen altså, vi er jo gamle klassekammerater først og fremmest. Og så derudover så har jeg været så privilegeret, at jeg fik lov til at lave musikken til tegnefilmen, animationsfilmen Vitello. Og så er jeg selvfølgelig kommet for at høre, hvad fremtiden de har at sige. Og de her 6 paneldeltagere, det er jo fremtidens politikere, så jeg tror, vi er i trygge hænder. Ja, og jeg hedder jo Anders, og jeg har lavet Vitello-filmen, eller været producent på Vitello-filmen. Og skulle så bruge nogen, der var god til at synge. Og så tog jeg selvfølgelig fat i min gamle klassekammerat. Og jeg er også meget, meget opmuntret af det her børnepanel her i dag. Fordi jeg synes egentlig, at der var mange gode bud på, hvordan man sparede. Og hvordan man var fornuftig med sine penge. Så det kunne stå meget værd til. Har I nogle spørgsmål til den måde, de er vokset op på, de to børnepanel? Ja. Har du nogensinde været ked af din barndom? Jeg har været rigtig ked af mange ting i min barndom, netop fordi, at min mor og far jo ikke var sammen, og det vil man jo rigtig gerne have. Og selvfølgelig så har man oplevet, hvis man bliver drillet, og jeg tror både børn, der har mange, der vokser op med mange penge, og børn, der vokser op uden ret mange penge, at de har prøvet at blive drillet og følt sig uretfærdigt behandlet og sådan noget. Så selvfølgelig har jeg været ked af det, men jeg tror også, at det kan give noget drivkraft, netop hvis man kan blive sulten på en måde, at hvis du altid har pengene, så tænker du måske ikke så meget over, at du skal lave nogen. Og man kan sige, jeg laver ikke kun mit arbejde i dag for at tjene penge, men jeg ved også, at hvis jeg ikke arbejder, så får jeg ikke nogen penge. Men jeg har selvfølgelig også nogle kreative kræfter inde i maven, som jeg prøver på at lave om til noget arbejde. Jamen altså, netop det med, at hvis man vokser op som havende lidt færre penge end alle dem, som der er i ens omgangskreds, så lægger man jo mærke til det. Men det giver måske også en eller anden form for drivkraft, at man ikke har brug for at have millioner stående, men man i hvert fald hele tiden er bevidst om, at man skal tjene nok til at have det essentielle. Var det dig, der udlæste? Nej, det vil jeg også gerne vide. Altså... Nu snakkede vi om, at det var et godt kram, kan være lige så meget værd, og det kan det jo helt sikkert rigtig mange situationer. I hvert fald i forhold til at få det bedre og have det, følelsen af at have et fællesskab. Men det er klart, når man skal lave en film, så jeg kan ikke gå ud og sige til alle skuespillere og animatorerne, at jeg giver jer en kæmpe stor krammer, hvis I laver det her for mig. Og så derfor så skulle jeg bruge nogle penge. Og der skal man bruge mange penge, når man laver film. Så derfor så er penge selvfølgelig vigtigt, og det betyder rigtig meget, når man skal have nogen til at hjælpe sig med at lave noget. Så ja, så den, på den måde er penge jo vigtige, og krammer er også vigtige nu. Det er godt, Svend. Hvis du ikke
har ødelagt den, men du bliver beskyttet for det, og så skal og så bliver der en eller anden åndssvag leg med nogle dig og nogle drenge hver dag. At man ringer ud til frikvarteret, og så må du, løbe ud til frikvarteret, og de andre drenge fanger mig, og så må du... Så fik jeg nemlig mavepumper. Men ved du hvad? Normalt er jeg meget imod sådan noget videoovervågning. Men jeg kan love jer, at den dag ville jeg ønske, der havde været videoovervågning inde i vores klasseværelse, sådan at vi kunne se, hvem den skyldige var. Men det gode er netop, at jeg er kommet helt skændt ud på den anden side af det. Og jeg tror også tit, at hvis man har følt sig som offer for noget, så bærer man på det, og man husker på det. Men for Anders, jeg forstår godt, at det ikke er noget, der har noget, han husker. Måske fordi, at det er jo bare, måske nogen vil sige en leg, men i hvert fald er det noget, som man ikke... Men du husker det, fordi det synes, man, det var sådan... Ja. Ja. Og det tror jeg også, at det der er en af... Altså, jeg kan godt huske, at vi har snakket mange gange om i vores klasse med sådan noget energierne omkring alt det her med at være ovenpå og nedenunder. Og jeg tror, at det er selvfølgelig også en af de ting, som... når man ikke selv står i skudlinjen, og jeg har også prøvet at være i skudlinjen, hvor det var mig, der var skændt, skulle jeg sige. Jeg synes, den handling eller den beskæftigelse, der er mere værd end penge, det er for mig at sidde og tegne den perfekte tegning for mig selv. Og være til stede med papiret og med en blyant, og så skabe et eller andet ud af ingenting. Det er for mig mere værd end penge. Jeg føler, at den historie, der er mere værd end penge, det må være Ønslægers Guldhornene, fordi at det netop er en historie, som der fortæller om, at vi har noget historie, som vi så mister, men som vi igen får i fortællingen. Og det er nogle guldhorn, der netop er lavet af guld, men det er historien, der er på dem, der er mere end sin vægt værd i guld. Mere end penge. Den følelse, der er mere værd end penge, det må være kærlighed, jo. Men jeg synes, alle følelser er mere værd end penge. Og dem kan man mærke, hvis man bare lige stopper op, kigger et andet menneske ind i øjnene, har kontakt, så vil man opleve en følelse.